Ja, det her, det er sådan nogle hot springs. Vulkanen skal jo ligesom ånde et eller andet sted. Og det her, det er så der, hvor den ånder. Og lige om lidt, så putter min guide som X. Just 15 minutes to 20 minutes egg is possible på it. Perfekt. Så vi får simpelthen vulkankogte æg lige om lidt. Oh, hello Denmark. Okay. Hello my friend. My guest from Denmark. Så nåede jeg toppen af Batur. Så er der kun én vej, det er ned. Den var hårdere, end jeg regnede med. Vi er både højt oppe, og så var der altså bare 60 grader stejl, eller 70, eller noget af den stil. Op, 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 op. Det var vildt hårdt. Men nu nåede jeg toppen. And this is my guide. And now friend. Come join us. Yeah. So flot. So beautiful. And down there I live for the next 2 days. What color is it?